Det var da meget nemt. Blev man lige nomineret i fire ting med sine kanaler, og så lige nogle andre, nogen man var med i ved siden af. Easy! Nemt. Louise, hun skal have en ny mus, men hun kan ikke bestemme sig, så vi står bare her og venter. Ikke så tæt på. Nå, Louise, hun er taget videre i centret, og så tager jeg skal hente Freja nu. Min mor, hun er kommet hernede, og så tager vi over til min mormor bagefter, altså Frejas oldemor og oldefar. Og så, eller min mormor ikke, Frejas oldefar, og, altså vi tager over til min mormor og morfar. Super. Men det gør vi nu, så vi skal hente Freja nu, med min mor, og så skal vi videre. Så var vi lige oppe med min mor og for aftensmad, og så er jeg rimelig træt. Klokken den er snart 8, så Freja hun skal hjem og sove. Og det skal jeg også lige så snart jeg er redigeret. Jeg er godt nok slatten og brugt for i dag. Jeg har lige fået en sms fra en anden YouTuber. Og så skriver jeg personen her: fuck dig, dit fucking svin, dit fucking modbydelige røvhul. Jeg hader dig overalt på jorden. Jeg håber du dør langsomt og brænder op. Du er ikke velkommen nogen steder. Jeg hader dig fuldstændig sønder sammen din brille af. Store fede mongolspassers fucking narpækhoved røv. Ja, jeg vil selvfølgelig ikke sige hvem YouTuberen er. Fordi at det gider jeg bare ikke, men det er sådan noget jeg får. Så husk lige at stemme til mig til Guldtuben. For alt I kan tro på, hvad jeg siger, når jeg siger sådan noget der, og stemme på mig. Super. Så Foothands, ikke stemme på ham til årets vlogger, stemme på den her kanal til årets vlogger. Så jeg lige ser Foothands, og så lige nu der er jeg i gang med at rendere en Spørg Kasper-video ude derude lige om lidt. Og så sætter jeg den op til at komme op tidligt i morgen. Så den er nok op, når I ser den her vlog. Så tryk lige op på det her kort her, så kommer I ind på den her. Og husk at stemme på mig til Guldtuben, mand. Okay, fat det nu for helvede. Min røv, klokken den er 11 minutter over 1 nu. Og jeg skal sove nu. Jeg er virkelig smadret. Men jeg skal redigere vloggen først, så jeg vil slutte vloggen her for i dag. Redigere, og så vil jeg hoppe i seng. Så tak fordi I så med. Husk at stemme. Tusind tak til alle jer, der har stemt. Det er fandme for sindssygt. Også at jeg er blevet nomineret som årets vlogger. Det havde jeg sgu ikke lige regnet med nu, når jeg havde holdt den pause her på 4 måneder. Men tusind tak fordi, at jeg er nomineret. Jeg regner ikke med at vinde det, men det er bare vildt, at jeg er blevet nomineret i det mindste. Så tusind tak for det. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og tryk på den lille klokhands. Så ses vi igen i morgen nemlig. Så får jeg lige sådan en lille notifikation, når jeg lægger videoen op. Vi ses i morgen. Hej hej.